Vi vil undersøge, om der er en sammenhæng mellem det at have koldt tæer og det at blive forkølet. Vores nulhypotese er altså, at der ikke er nogen sammenhæng. Vi kan kalde det uafhængighed. Og det er jo altså mellem de to kategorier, forkølelse og det at have kolde tæer. Den alternative hypotese, som er det modsatte, det er altså, at der er en afhængighed imellem de to kategorier. Og det bliver så igen mellem forkølelse og det at have kolde tæer. Næste trin, det er, at vi må bestemme os for, hvilket signifikansniveau vi vil have. Det kalder vi i det her tilfælde for alfa, og det er altså sandsynligheden for at komme til at forkaste nulhypotesen, selvom den er rigtig, ved et uheldigt tilfælde. I det tilfælde, vi får en særpræget stikprøve, så vi kommer til at forkaste H0, selvom den er sand. Den risiko vil vi gerne fastsætte til at være 5%. Det er vores signifikansniveau. Næste trin er, at vi bliver nødt til at gå ud og spørge nogle folk. Så vi går ud og indsamler en simpel tilfældig stikprøve, og tallene, vi får fra stikprøven, fører vi ind i en tabel, som vi kalder en antalstabel, fordi de tal, vi har talt op, står her. Der står ikke nogen procenter, der står rigtige antal. Heroppe har vi kategorien forkølelse, og man kan altså være forkølet eller ikke forkølet. Eller man kan have haft kolde tæer i den anden kategori, eller ikke kolde tæer. Vi spørger 180 personer, og vi har 90 i hver række her, som har haft kolde tæer og ikke haft kolde tæer, og de 13 af dem havde både haft kolde tæer og var blevet forkølet. De 5 af dem blev forkølet, selvom de ikke havde kolde tæer. Når nu der er 90 i alt, så var det jo selvfølgelig 77, vi havde på det her sted, og 85 af den slags her, der hverken blev forkølet og heller ikke havde haft kolde tæer. Hvis vi lægger sammen på den anden led og laver søjletotaler, så får vi altså 18 her, og vi har 180 i alt, og så har vi 162 her. Nu skal vi i gang med testen, og vi har brug for at vide, hvad bliver de forventede værdier herinde i den her tabel. Og til den brug, der ganger vi altså, så siger vi, de 90 her, den brøkdel, de 90 udgør de 180, det må det forventede også udgøre af de 18 her. Så derfor bliver regnestykket sådan, at den forventede værdi, hvis vi nu kalder den forventede i rubrik 1.1, den bliver altså de 90 gange de 18 divideret med de 180. Og det tal, det bliver, kan I se, 90 ud af 180 er det halve, så det bliver det halve af 18, så det bliver 9. Så derfor forventer vi 9 i den her rubrik. Men da der er 18 til sammen der, er der også 9 i den rubrik. Da der er 90 i alt, så må der være 81 forventet her, og 81 forventet der. Man kunne godt have regnet de 81 ud, vi har sagt, vi ganger den rækketotal med den søjletotal, der deler med 180, så havde vi også fået 81. På det her sted er der tid til lige at stoppe op og tjekke, om de forventede værdier alle sammen er 5 eller derover. Og når vi kigger på vores tabel, så kan vi se, at de er 9 eller de er 81, og det er jo større end 5.
Så der er ingen grund til at tage forbehold, fordi stikprøven er for lille. Næste trin er så, at vi skal finde ud af, hvor mange frihedsgrader er der i vores test, hvis vi vil bruge KIAN-testen. Antallet af frihedsgrader, det er søjletal minus 1 gange rækketal minus 1 og vi har jo altså her 2 søjler og 2 rækker, så det er 2 minus 1 gange 2 minus 1, så det bliver i alt 1 frihedsgrad. Så den KIAN-fordeling, vi skal bruge til at se, om vores teststørrelse er urimelig stor, bliver altså en KIAN-fordeling med 1 frihedsgrad. Så kommer vi til der, hvor vi skal regne vores teststørrelse ud, vores KIAN-teststørrelse. Den regner man jo ud, hvis man skal gøre det i hånden, ved at sige 13 minus 9, det hele i anden delt med de 9, plus det tilsvarende fra de andre rubrikker. Men man kan også bruge et kastværktøj, og det har vi så gjort her. Og her ser vi resultatet af den undersøgelse. Her har vi skrevet ind i kastværktøjet de observerede værdier. Og så har vi bedt den om at regne testen ud, og den har regnet den teststørrelse nu til 3,95, men den har også regnet en p-værdi ud her. P-værdien er sandsynligheden for at få en teststørrelse, der er så stor som denne her, eller større, og den p-værdi er altså 0,046, det er 4,7%, så det kan vi skrive herover. Vores p-værdi blev 4,7%. Den p-værdi her, den sammenligner vi nu med den signifikansniveauet her, den værdi på de 5%, og da p-værdien er mindre end de 5%, så forkaster vi H0. Så her bliver det altså H0 forkastes. Og konklusionen bliver altså, at der er en afhængighed mellem det at blive forkølet og det at have kolde tæer.